Yes. Jeg er lidt træt i dag. Kan også bare fortsætte med at bare kigge Star Trek, den klokker så 5:30. Jeg er nået til episode 3. Snart halvdelen, men der er jo 26 af dem. Jeg kan godt tænke mig at blive færdig med den her. The Next Generation, den der. Den er altså flere måneder, jeg har gået og kigget på det der. Jeg har ikke set andet Star Trek nærmest et halvt år eller sådan noget, men det er fordi, der er så mange hundrede episoder, man kan ikke blive færdig med det. Om jeg så bliver sendt her de næste 10 dage og kigger, så vil jeg ikke blive færdig med den. Så. Men nu har jeg besluttet, at serien er så færdig, fordi jeg har ikke gjort, det er ikke mange ting i mit liv, jeg har gjort færdigt. Det er kun min HF-eksamen, bliver taget færdig efter næsten 10 år eller sådan noget. Så det er ikke mange ting, jeg har færdiggjort i mit liv. Og jeg har også 100 andre serier på Netflix, jeg har gået i gang med ikke at se færdig. Så ideen med det video, jeg laver her, der er altså serier. Så altså, når jeg går i gang med en serie, så ser det altså færdigt. For det så kommer jeg til at have 200 forskellige serier på Netflix. Og 100 serier på Netflix, jeg har kun set lidt af, jeg ikke har set nogen rigtig færdig. Så nogensinde nogen, der ser den her. Star Trek The Next Generation, så har jeg så set den hele en gang. Men jeg mangler altså stadig 50, jo.